Selskabet Munk Asfalt er en del af koncernen Munk-gruppen, der ejer flere selskaber i både ind- og udland. Munk-gruppen er grundlagt i 1988 af Hans Christian Munk, der som blot 20-årig investerede i sine første maskiner. Siden da har selskabet haft vokseværk og beskæftiger i dag 1100 arbejdere i Danmark, Tyskland, Polen og Bangladesh. Munk-gruppen er en koncern, der ejer flere virksomheder. Den består i dag primært af 4 selskaber. Vi har valgt at have fokus på Munk Asfalt. Munk Asfalt beskæftiger 280 medarbejdere med asfaltproduktion, etablering og renovering af veje, vejbelægninger, overfladebehandling og brobelægninger samt fræsning. Munk Asfalt er landsdækkende med 4 stationære fabrikker samt 1 mobilfabrik. Fabrikkerne er lokaliseret i henholdsvis Kongensbro, Langeskov, Fjeldsted og Svogerslev. Vi har valgt at beskæftige os med asfaltfabrikken i Svogerslev. Fabrikken fremstiller materiale til alle former for asfaltbelægning. Fabrikken er udstyret med et asfaltblandeanlæg samt et knuseri. Fabrikken er udstyret med et asfaltblandeanlæg, der er et batchanlæg med 4 ton blander, der har en kapacitet på ca. 240 ton per time. Knuseriet modtager gammel opbrudt asfalt og elektroovnslakker til nedknusning. Asfaltfabrikken i Svogerslev producerer årligt 200.000 ton asfalt. Den samlede asfaltproduktion i Danmark var i år 2011 på 3.700.000 tons årligt. Det er fordelt på kommuneveje, statsveje og øvrige veje. Asfalt består af bitumen, der er et meget viskost restprodukt af råolie. Bitumen får man ved at destillere råolien i forskellige fraktioner, f.eks. diesel og benzin. De lettere olier bliver afdestilleret, og til sidst får man den tykke oliemasse bitumen. Derefter opvarmes det, blandes med stenmaterialer og derefter tilsættes andre stoffer, alt efter hvilken kvalitet asfalten skal have. Disse er f.eks. filer, cellulosefibre og klæbeforbedrere. Asfalt produceres i forskellige kvaliteter, alt efter hvad det skal bruges til. Bitumen har den kvalitet, at den er fast, når den er kold, og bliver flydende, når den opvarmes. Munk Asfalt laver desuden det, de kalder klimaasfalt, der bliver produceret ved lavere temperatur over længere tid, så de opnår en energibesparelse. Når man starter en industri, er der flere faktorer, der er vigtige at medtænke, for at afkastet af industriens produktion bliver størst muligt. Hvilke faktorer, der er vigtige, afhænger af den enkelte industri, da hver industri stiller forskellige krav og har forskellige behov. For nogle industrier er det råstoffernes lokalisering, der spiller den afgørende rolle, mens det for andre kan være faktorer som billig arbejdskraft, beliggenhed eller nærhed til forskningsmiljøer, der er afgørende for industriens lokalisering. I mere end 40 år har der kørt en sag angående placeringen af asfaltfabrikken Munk Asfalt. Asfaltfabrikken ligger mellem Letreborg Allé og Svogerslev, det vil sige lige ved grænsen til Lejre Kommune. Munk Asfalt, tidligere Taco, blev i sin tid placeret ved Svogerslev i forbindelse med etableringen af Holbæk-motorvejen. Det var en fordel økonomisk at placere sig tæt på motorvejen, da transportudgifter derfor mindskedes betydeligt. Gennem hele forløbet har Lejre Kommune udtrykt, at asfaltvirksomheden kun var etableret på grundlag af midlertidige tilladelser, samt at asfaltfabrikken udgjorde en trussel mod naturen, miljøet og landskabet. Tidligere borgmester Evan Jensen i Lejre Kommune har i denne sammenhæng udtalt, at det omkringliggende område er en del af det unikke kulturhistoriske landskab, som Lejre er kendt for. Han mener derfor, at placeringen er meget kritisk for Lejre Kommune. Det havde derudover også en miljømæssig gevinst, både på grund af minimeringen af benzinforbruget og besparelsen af energi til at opretholde produktets temperatur. Samtidig er der stor grusforekomst i området, der i dag fungerer som en råvare til produktionen af asfalt. Den 14. februar 2008 kom Munk Asfalt i Svogerslev med et forslag til en miljøgodkendelse af vejmaterialefabrikken, netop for at sikre miljøet og en eventuel forurening af grundvandet i området.
Munk Asfalt ønsker tilladelse til at producere op til 200.000 tons asfalt om året. De ønsker endvidere tilladelse til, at virksomheden fortsat kan nedknuse ca. 175.000 tons baghav, som er brugte eller kasserede skærver fra jernbanespor fra strækninger uden for stationer og rangområder. I miljøforslaget fra Munk Asfalt prøver de netop at komme med svar og løsninger på Lejre Kommunes bekymringer. Det væsentligste problem Lejre Kommune har fremsat er deres bekymring for, hvorvidt Munk Asfalt vil udgøre en trussel for det omkringliggende miljø. De nævner blandt andet, at udledningen af overfladevand til skovbækken og andre områder kan medføre forurening. Munk Asfalt opstiller nogle forskellige punkter for så vidt muligt at mindske dette problem. De skriver blandt andet i forslaget: Rengøring og service af materiel og køretøjer samt påsprøjtning af slipmiddel på lad af lastbiler, trailer og ophalervogne skal ske på befæstede arealer, der er impermeable for olieprodukter og som har afskærmning således, at vaskevand, aerosoler, olie m.v. ikke spredes uden for området. Virksomheden må ikke give anledning til lugt- og støvgener uden for virksomhedens område, der er væsentlige for omgivelserne. I Danmark er der visse grundregler for fysisk planlægning, der defineres i planloven. Planloven er vedtaget for at sikre samfundsmæssige interesser i arealanvendelsen samt værne om natur og miljø, altså planlægges det, hvad og hvor der må og ikke må bygges. Danmark opdeles i landzoner og byzoner og ydermere områder i byerne til industri, hvilket gør, at man f.eks. ikke må bygge en industri midt i et boligområde eller på en mark. Munk Asfalt er placeret i et landområde, hvilket på permanent basis er en dårlig placering rent miljømæssigt. Virksomheden fik tilladelse på grund af etableringen af Holbæk-motorvejen og den nemme adgang til stenmaterialer. Munk Asfalt fik dog kun en midlertidig tilladelse, men når virksomheden først er etableret, er det svært at flytte den igen. På dette område kan man bøje planloven en smule. Det vil nemlig kræve en direkte og konkret skade af miljøet for politisk at kunne flytte fabrikken. Den 7. september 2012 afgjorde Natur- og Miljøklagenævnet, at Munk Asfalt kan blive, og dermed blev det sidste punktum i denne sag også sat. Arbejdet med industrier generelt og med vores fokus på Munk Asfalt og den sag, der har kørt de sidste 40 år, har gjort os opmærksom på forskellige problemstillinger. Er det for rigidt, at Danmark er planlagt så fastlåst og skarpt? Andre lande, f.eks. Sverige og USA, har slet ikke den samme planlægning. Der kan man stort set bygge og bo, hvor man vil. Beslutningen om flytningen af Munk Asfalt skulle ske lokalpolitisk. Dette kan være problematisk, da der kan være andre interesser indblandet. F.eks. at fabrikken skaber arbejdspladser og giver skattekroner til kommunen.